Yo, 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 yo. Nu skal jeg afsted igen. Så Leute, afsted på gaden. Så ruller det. Alle mand afsted. Vi hopper frem på ekse. Vi synger. Kan for 100% til skud fra Kiel. Uden på gaden. Den 21. i april. Kæmpe for 100% til skud fra Kiel. Uden på gaden. Den 21. i april. Vielfalt im Grenzland, in Sprache und Kultur. Dafür steht die Minderheit im Norden, bunte Mixtur. Wir fordern die Gleichstellung, hundertprozentige Anerkennung in Schulen und im Hirn. Weg mit nationaler Engstirn. Wie Sünder. Kämpfer 100% til skud fra Kiel. Uden på gaden. Den 21. i april. Sådan. Jeg er så ked af det. Vi skal have 100%. Jeg er så ked af det. Vi skal have 100%. Vi har de schnauze voll von den Kameralinsen, die ständig fotografieren Peter Haris Grinsen. Der Mann hat abgedankt. Wir brauchen neue Kraft an der Vorderkant. Für uns kommt jetzt die Zeit. Die dänisch-friesische Minderheit, du hast es in der Hand. Kurswechsel jetzt im ganzen Land. Kämpfer 100% til skud fra Kiel. Uden på gaden. Den 21. i april. Kæmper 100% til skud fra Kiel. Uden på gaden. Den 21.